Hej, jeg hedder Peter Østergaard, og jeg sidder i Bosnien og skal være med til at være turleder på Fiskeeventyrs kommende ture til Bosnien. Jamen, her er bare fantastisk. Vi har det bedste fiskeri efter været stallinger måske i hele Europa. Vi har store stallinger op til 60 cm med, og vi har begge ørreder, som man overhovedet ikke aner, fandt så store op til 90 cm. Desuden har vi de bedste guider og overhovedet tilknyttet Ribnik. Firmaet her, de administrerer hele floden, som er lige knap 6 km lang, og de har bare de bedste guider overhovedet. Vi fisker tørfluer og nymfe, afhængig af årstiden selvfølgelig, og klækninger, så tilpasser vi selvfølgelig vores indgrej til det. I start maj og juni, så er det døgnflueklækninger og kattisklækninger og imitationsfiskeri med døgnfluer. Og så har vi jo stoneflies hernede, som er en særlig stor flue, kan man sige. Den har fire par vinger. Og de klækker der i start juni, og fiskeriet med dem er bare fantastisk efter begge øret. Vores guider er håndplukket både fra Flyfish i Ribnik og også fra Fiskeeventyr. Jeg har personligt testet en del af dem og har egentlig udvalgt de bedste guider til at lede vores ture hernede sammen med mig og Malle. Og Jesper også. Men kom med ned og prøv det. Det er fantastisk. Ups. Vi glemmer os lige at fortælle, at fluefiskeri i Bosnien, det er for øret, det er for nybegynder, det er for alle. Hov, nu kommer man.